Nej, det er for børn. Lotte! Lotte! Buller og jeg, vi går ind nu. Lotte! Anna, kan du ikke fortælle mig lidt om samfundets udvikling? Jo, altså nu igen. Op til Dasse. Jeg skal lige have min hue af. Altså, nu skal du høre. I rigtig gamle dage, der var det traditionelle samfund, som der styrede det hele. Og tiden den bevægede sig sådan ikke fremad. Den gik sådan en cyklus. Cyklus? Ja, det er sjovt. Prøv at se her, Buddha. Her der kan man se, at det var både religioner og lokalsamfundsværdier, normer og tradition, der styrede samfundet. Hvilke værdier? Altså, Det ved jeg noget om. Det var gentagelse og erfaring. Disse ting fastholdte individerne i bestemte sociale mønstre, ved at der var streng og tæt social kontrol via trusler og fysisk afstraffelse, som man også kan kalde for sanktioner. Prøv at se, det er på en måde også min skovl, jeg kan slå dig med den. skavl! Au! Ja, og så kom det bagefter det moderne samfund. Men for satan, nu skal jeg gå igen. Der kom industrialiseringen, der forandrede alle samfundsområder. Hallo? Hvor skal du hen? Jeg er lige ved at forklare dig noget. Der kom sådan store nye maskiner, som stjal landmændenes arbejde. Der kom noget. Ja. Og der kom fabrikkerne, og alle flyttede til byerne. Og så ændrede værdierne sig også, og kom nu herind igen. Den optager jeg, den der. Ja. Hvilke værdier var det nu, du snakkede om? Altså nu er det viden, vækst og forandring. Og så begyndte man også at tro på individuel frihed. Og så bagefter, så kom det senmoderne samfund, som er det sidste. Og så får du altså heller ikke mere. Og det betyder, at alt det bare konstant er under forandring. Og så er det sådan noget aftraditionalisering og individualisering, som der kendetegner samfundet, så man har bare ansvar for sig selv. Og der er kulturel frisættelse, så der er slet ikke nogen normer eller traditioner, vi skal følge. Se, der kommer Lotte. Så kan hun fortælle dig om resten, fordi nu gider jeg ikke mere. Og ved du hvad, Buller? Så kom det enkelte menneske så i centrum. Man måtte selv vælge sin uddannelse, arbejde, kærlighed og familie. Og derved var sociale relationer heller ikke forbundet af et bestemt geografisk sted eller tidszone, fordi vi fik transport- og kommunikationsmidler. Og derudover det fik vi også udlejring af sociale relationer. Hvad er det? Det er social opdragelse og omsorg, der rykker fra familie til statslige institutioner. Nu bliver det mørkt. Så er vi færdige.